Jeg har lige lavet en meditation, hvor at du udvider din opmærksomhed. Og du udvider din opmærksomhed på dit indre. Og det er sådan, at vi mennesker vi bliver styret af det, der sker i vores indre. Det er derigennem, vi lever vores liv. Selvom vi bliver bombarderet med en hel masse sanser udefra, så sker styringen faktisk fra vores sind, fra vores sjæl, fra vores følelser, vores tanker. Og det kan godt være, at du lever et liv i mangel, og du kun har 2% i din bevidsthed. Jeg vælger at have et andet liv. Jeg vælger, og jeg vil gerne være højere og højere. Jeg vil have en bid af mulighedernes land. Jeg vil være en del af det her bevidsthedsfelt, der er i universet, som bare giver, og hvor jeg kan downloade viden, og hvor jeg kan logge ind med min energi, og hvor jeg får inspiration til min krop, den bliver sund. Alt det, du drømmer om, det er der en bevidsthed, en viden inde i dig. Og den vil jeg bare gerne have gjort større. Og jeg vil gerne vide mere konkret om det. Så derfor har jeg lavet en meditation, og du kan købe den for 25 kroner. Hej.